Er det det nye stjerneskud Jonas Wind, som skal sparke FCK videre i Champions League? Den helt store historie her i starten af den her sæson for FCK, det har uden tvivl været Jonas Wind. 5 mål i 5 Superliga-kampe plus et iskoldt straffesparksmål i Beograd mod Røde Stjerne. Det er en spiller, som vi virkelig skal holde øje med. FCK vinder kampen, og at Jonas Wind, han scorer første mål.